Velkommen tilbage alle sammen til en lidt anderledes video i dag. I dag der har vi sat en challenge op til jer alle sammen. Det er Black Ops 3 Zombie Challenge, hvor det faktisk går ud på, at du skal vente til anden gang hundene kommer. Og så starter dine 5 minutter derfra, og derefter skal du få så mange headshots som muligt. Og som I kan se her, der har jeg 5 headshots, og der får jeg ikke headshot, derfor får jeg et minuspoint. Og det gælder alle slags kills ud over headshot. Det er skud i benet, skud i armen, skud i kroppen, en bombe, en kniv. Det er alt andet end en headshot. Det tæller som et minuspoint. Og der har du 5 minutter til at få lige så mange du kan. Og ja, følg med i den her video, og så kan du se, hvor mange jeg har fået, og så kan du prøve at se, om du kan slå mig. Og det er bare så en lille sjov ting, vi har kørende her. Og du kan prøve at skrive til mig, hvor mange du har fået nede i kommentarerne, eller kan du sende en video til mig. Vi har også vores side på Facebook, hvor du kan dele et screenshot af, hvor mange du har fået måske. Men ja, det her bliver hyggeligt. Følg med og se, hvor mange du kan få. Glem ikke at subscribe og like den her video. Og tak igen, fordi I alle sammen så med. Double points! Bring it on, marrow suckers! Who's ready for a fresh round of bullets? Double points! Come on, meat maggots! I'm on double touchdown! Insta-kill! That'll buy us some time. Like, you know, a minute.